gamle. Ja. Skulle vi begå selvmord, ikke? Ja. Så tror jeg, at vi spiser lidt med hudder. Og sådan en ting, mand. Nej. Du skal også hans. Ja. Det er godt, jeg vil blive på, hvad? Hvad? Jeg har ikke en kasse med maden. Det er jo lige meget, hvis vi kører i dag, så det er meget afhuderet. Okay, du kan godt se, at der er rimelig langt ned her, eller? Jo. Så et ben kan spørge. Ja. Er det ikke bare det, vi gør? Jo. Her går vi bare ud over her. Ja. Det er sgu en god idé. Ja. Altså noget med et skib. Ja. Man kan huske det ud. Og det er mega smart, så kom bare sådan. Ja. Og det er der 30 stykker nede ved. Ja, man kan ikke det på sulten mave. Hva? Man kan ikke det på sulten mave. Kom med. Nej, det går ikke. Kom med? Nej. Jeg spiser hjemmefra. Ja. Og kaffe med? Nej, det var dig, jeg skulle tage det med. Nå, pis. Skal vi bare hoppe ned? Jo. Og der er langt ned. Ja. Og klar? Mhm. 3, 2, 1, nu. Ah! Tror du, der var længere?